Hej alle sammen. Velkommen til den allersidste video fra festivalerne i 2022. I dag er vi på Ejersound. Ardian spiller bag os. Men jeg har fået det kort her til at give fadøl ud til folk. Så lad os gå rundt og møde en masse dejlige mennesker på festivalen. Og så have det lidt sjovt med folk. Hej, så hvad hedder du? Jeg hedder Mila. Hvad hedder du? Jeg hedder Jakob. Hvad hedder du? Jeg hedder Søren. 3, 2, 1, nu! Tæt. Jeg synes det går lidt langsomt. Ej, det er næsten uafgjort. Hvor er de tre hen? Jeg har ikke fået nogen. Så vigtigt er jeg ikke. Men skal jeg servere nogle fadøl? Ja, kom. Er det jeres to øl? Den er på huset i dag. Hvad hedder du? Jeg hedder Markus. Var det dig, der Markus var det? Dansk content er fucked undtagen Jackstyle. Jeg sværger, det er det eneste danske YouTuber, jeg ser, og danske streamer, jeg ser. Bro, deep det der, deep. To søde piger der. Hvad hedder I? Annika. Ulla. To pæne navn. Hvad skal I have? To mango og to mojito og t-shirts. Where are you from? New Zealand. New Zealand. We came all the way for the festival. Yeah. Do you want a shot? Yeah. Oh fuck yeah. Let's go. Who is shots from Skovbær? Let's see what it got. Det er sådan en halvfesen saftevand, man får. Er vi ikke enige? Altså, der er rigeligt med syre, men det er sådan... Der mangler rødkål, det vil jeg sige. Der mangler rødkål. Mange forskellige flasker sælger I? 4 forskellige flasker. Kan jeg få en af hver? Det kan du i hvert fald. Det skal jeg have. 50 shots and 5 beers. Det er første gang, jeg har været om på en New Zealander. You gonna drink it? I'm gonna drink it! Fuck, I thought you gonna drink it! Ja, tak! Det bedste, man kan gøre på festival, hvis man gerne vil score en pige, det er at sammenligne noget af hendes tøj med ens eget. Så dine solbriller er blå. Jeg kan se en pige, der står lige her, hvis top er blå. Så du går over og siger, ej hvor sjovt, du har blå på i dag. Det har jeg også. Og så siger hun, fedt, skal vi snave? Virker det? Ja. Ej hvor fedt, du har blå på i dag. Ej, så fedt. Kan du se, jeg også har blå solbriller på? Ja, det matcher. Det er lige før, jeg skal prøve. Skal vi snave? Nej. Hvad skal I have? Vi har fået at vide, der er refill på dem her. Texas Bar er den bedste bar! Du har fandme ikke meget tøj på. Jax. Min ven. Smart, man, bror. Hvad hedder du? Olse. Hvad er shot? Ja. Jeg vil gerne give glasser. Ej, jeg giver. Du ser sød ud, jeg giver. Du giver sådan en, og jeg giver det. Ja, nu tager vi lige den her. Kan jeg lige bede om to glas og et glas? Jeg vil gerne give noget. Ja, nej, jeg giver. Det er på Royal Card. Virker det ikke herop? Ej, bro. Bro, nej, bro, jeg giver mig. Kom forbi mig. Nej, jeg giver. Er du klar på en rosé-taste-test? Jeg kommer. Hvis jeg er langsom om ham, så betaler jeg for hans drink. Det var satme hurtigt, det der! Når jeg kan høre, der er fri drikkelse, så tager jeg mod det. Det er en gavebod. Jeg er jo selvfølgelig den langsomme, hvis det er med vilje. Du skal se her, jeg har lige været op og tabt suten i rosébaren, ikke også? Ja. Så vi har de 4 gode flasker fra rosébaren på Ejersound her. Den første, det ligner en omgang æblejuice. Jeg smager på det. Godt, så vi tager den lige. Vi ser lige, om den laver gardiner. Ser vi på en. Ja, der er lidt. Hun er fint. Det er sådan en øl uden brus, føler jeg. Ja, jamen jeg kan ikke lide øl, men det er rigtigt. Vi har den næste her. Der er jo ikke navn på dem, der er bare en eller anden fucking høne på. Ja, vi prøver. Den er lidt mere frisk. Den er ikke så bitter igen. Fint sager. Her har vi en... Den ser lidt mere spændende ud. Der er skruler på Hidden Sea of South Australia Rosé. Den ser god ud. Der er 13% i den her. Lad os se, hvor hun kan. Den er også god. Den er lidt mere blød. Jeg synes, den er lidt mere tynd. End de er tynd, ja. Tynd blød. Den er ikke lige så kraspørstig som den anden her. Jeg synes, der er mange af dem her, der er sådan lidt off-brand hjemmebryg revpis. Jeg vil sige på en festival. Hvad vil du så tage? Det skal ikke være for tungt, skal det? Nej, overhovedet ikke. Lad os se, hvad hende er, hun kan. Hun er lidt mere bleg betrækket, hende her. Der er lidt tårer i hende. Ja, det er rigtigt. Skål. Ja. Okay, jeg smager lidt andet også. Den er meget mørk i smagen, meget dyb i smagen. Ikke en, jeg vil købe. Den smager faktisk lidt af en... der er lidt juice over den. Jamen, det er rigtigt. Det er sådan den er sådan lidt... Den smager tåget. Ja, den er sådan lidt lunken og sådan, det er ikke så... Ja. Den er kold. Den er også varm. Ja. Den har altså ikke stået i solen så længe, så man får serveret en varm rosé. Ja. Så hvad siger vi? Rosé-testen. Den er 100% vinderen. 100%. Jax og Savannah. Ja.
Med rosé-testen 2022. Ejersound, den er den vinder. Ej, vi trækker! Vi trækker! Hold kæft, den er lang, mand! Fuck, du har langt hår, mand! Ej, det er extensions, er det ikke det? Nej, det er ikke det hår. Hvor mange centimeter? Jeg tror, det er sådan noget 60. Kan du give mig et meget realistisk og specifikt bud på, hvor mange centimeter det der er? 78. 78. Jeg tror, min matematik virker. Fordi det der det er 78 centimeter, så får I 78 shots. 76, 77, 78, sådan der. Ved du hvad, I får 78 shots, hvis I lover os, at det er lidt ud af dem. Fuck, det er 100 det der, mand. Se ham, mand. Prøv at se ham. Kæmpe stemning der, kæmpe stemning. Fuck, det var fedt det der, mand. Ja, ja, drenge. Drenge, drenge, drenge. Hvad så? Drenge, drenge, drenge. Hallo. Drenge. Ja. Vi kom ind backstage en gang. Hallo, hvor er Faustus vogn henne? Hvor er det henne? Lige der. Hvad så, bro? Fuck, et show, man. Det var sindssygt. Hvad spiller du? Det er Tekken. Fuck, det var nice, man. Tak. Hvad? Bro. Har du nøglen? Altså nøglen? Nøglen så... Nå, men det er bare... Ja, bro, det var så nice, men det er så langt, jeg sidder og set dig. Nå, jamen, det var næsten sådan før corona eller sådan noget der. Altså under corona. Jamen, ja. Der var lige nogle enkelte shows sådan noget der. Jamen, det er bare, at jeg har ellers bedt om, at ikke at blive forstyrret. Sådan. Jamen, det var bare, fordi jeg sagde lige til drengene, at det var. Altså, vi kendte jo hinanden og sådan noget. Ja, men gør vi det efterhånden? Altså, det jamen, hele sommeren, der har været sådan, Aalborg Karneval, vi skal mødes, og... Så bro, bro, der var familie i skuldbrud, eller sådan noget. Nej, ja, du står på sådan en vogn. Så, nej, men det er også, det er fair. Men der var også en sort Tinderbox, ikke? Ja, jeg havde inviteret over, hvis du game lidt, og online spiller og sådan noget. Bare under lidt, du ved. Så kan jeg lige hjælpe dig i København og backstage og sådan noget, så står man. Hvordan har Emil Lange det jo? Han har udgivet en masse musik også. Det er sådan, uden kontrol og sådan noget. Jo. Ej, hvor er de andre drenge? Ej, der er bare sådan lidt, ikke? Du med alle andre DJ's, og jeg udgiver en masse musik, og du hyper det på din Twitch, og du ved. Ja, bro, jeg har det også dig. Kan du huske, hvornår jeg sidst har hypet det? Jeg vil bare lige sige, jeg har afmeldt det der. Du gav mig noget gratis op. Det er lige meget. Altså, det er... Men fedt, at du kigger på bilen. Må jeg tage en Pepsi? Nej, jeg tænker lige, at vi snakkes på mandag eller noget. Altså, det er sådan helt... Mike, eller en eller anden, kan vi ikke lige få Mikkel? Bare, jeg tror, Jackson er gået forkert. Nej, altså, der er ikke nogen grund til at lave problemer. Nej, jeg skal nok til at gå. Hallo, jeg har ikke fået så meget drik. Du skal ikke være her. Nej, jeg har ikke fået så meget drik. Nej, det går, men du får for meget. Hallo, Mike, hallo. Mig og Faust, vi kender hinanden.